De tyske verdensmestre skal ud og starte deres titelforsvar mod Mexico, og jeg sad og kiggede lidt på kampen mellem Danmark og Mexico. For lidt af, så tænker jeg, Danmark kan slå Mexico, så kan tyskerne vel også bo, eller hvad? Ja, altså det er min klare VM-favoritter, tyskerne, så jeg er ikke i tvivl om, at det bliver selvfølgelig ikke nogen walk-over, den indledende kamp og den første kamp er altid svære, men tyskerne har bare så meget kvalitet, og de er så dygtige, og de vinder også med 3 eller 4. I hvert fald med 3, det er jeg overhovedet ikke til kun i tvivl om. Kast du den bare op på 4? Har du set, hvordan det er gået med de sidste VM-slutrunder? Jeg ved da hvad, de er fuldstændig magiske, dem der, og de bliver bare bedre og bedre, og de starter kun med at vinde med 3, ikke? Og så går det bare fremad derfra. Ved de sidste fire VM-slutrunder? Der er i deres første kamp scoret 4, 4, 4 og 8 mål. Så der kan godt være, man skal sætte sig til ret og se Mexico sammen, hvis det fortsætter det der. Ja, det er ret underholdende. De vandt jo 4-1 over Mexico sidste år ved Confederations Cup. Præcis. Ja. De har bare så meget klasse. Og de vinder igen. Og der stiller de en gang med det stærkeste hold. Ja, det var også en kombineret U21. Jeg tror også, de vinder, men jeg er gået udenom et kryds-2-spillet. Jeg synes, der var bedre værdi i at kaste sig over kortspillet. Under 3,5 kort til os 1,76. Mexico, de har fået 2 gule kort i deres seneste 4 kampe til sammen. Tyskland var det mest fair spillende hold i den europæiske kvalifikation. De fik 5 gule kort i 10 kampe. Nu var de så heller ikke så meget i problemer, kan man sige. Og man kan også sige, at Mexico det er venskabskampe, yes. Men de mødtes sidste år i Confederations Cup, og den kamp den betød i hvert fald noget for Mexico. Ja, ikke for tyskerne jo. Nej. De klarede den jo. Der var 1 gule kort til hver dengang. Sådan. Jeg håber også på en tysk sejr, og undrer mig over, at jeg overtager så højt på, at man bare skal have dem til at vinde med 2. Jeg behøver ikke så mange mål som mig på. Det er bare en 2-målssejr til tyskerne. Jeg tror, de kommer også ret cruisende lidt fra land og får sparket VM-forsvaret i gang. Kan vi gå for den her? Jo. Jeg er ikke helt med på det. Jeg synes ikke, at tyskernes form den er prangende. Og kun 2-1 over Saudi. Ja, de har fremmet lidt i optakten, men nu gælder det. Det er turneringshold. Det er ikke et træningskamphold. Det er turneringshold. Tyskland vinder klart over Mexico.